it wrong. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Forrige mandag var der underskriftsceremoni på CIMAC i Svendborg. Det, det handlede om, var, at fonden Smukfonden skrev under på at købe en del af Nordre Kaj af Svendborg Kommune. Og det er jo altså for at gøre klar til det nye CIMAC, og det er det, det skal handle om nu. Jeg har fået besøg i studiet af Jesper Bernhardt, der er direktør for CIMAC, og Frederik Eilers, der er formand for Smukfonden. Godmorgen og velkommen til begge to, og tillykke med handlen. Mange tak, mange tak. De fleste har jo måske nok hørt et eller andet om noget nyt CIMAC, men Jesper, kan du ikke lige fortælle altså historien? Hvad er det for en transformation, CIMAC skal til nu, og hvorfor er der brug for nye bygninger til det? Jamen, vi har jo været i gang med det her siden 2012. Det er en lang proces, så det er en 10-årig udviklingsproces og rejse hen imod et fantastisk resultat. Jamen, hvorfor skal vi have et nyt CIMAC? Det skal vi, fordi vi skal gøre klar til fremtiden. Det handler sådan set ikke om en ny bygning, det handler om et helt nyt tankesæt. Og for at man kan rumme sådan et tankesæt og konkretisere det i en fysisk ramme, så skal der et nyt setup, en ny bygning til. Det er derfor, vi bygger det nye CIMAC. Hvis vi bare skulle genhuses eller ombygge på de bygninger, vi havde, så ville vi slet ikke kunne opnå det samme fantastiske, fleksible resultat, som vi kommer til at få i det nye CIMAC. Det er derfor. Og I måske lige stå fast, for det er der måske også nogen, der tænker over det der med, hvad CIMAC egentlig er. Altså, det er en uddannelsesinstitution. Det er ikke ejet af AP Møller, eller hvad folk ellers tænker, at det er en normal dansk uddannelsesinstitution med fokus på det maritime. I har jo rigtig flotte resultater, altså vinder DM i entreprenørskaber og rigtig meget godt. Hvordan sikrer du som leder, at den gode ånd og stemning flytter med i de nye lokaler? Det kan vi slet ikke undgå. Den gode ånd og stemning kommer fra vores studerende, og selvfølgelig også fra vores ansatte. De studerende, vi har på CIMAC, er fantastiske personer, som brænder for at komme ind i de erhverv, som de uddannelser, vi giver dem mulighed for. Det betyder, at deres entreprenante gen bliver tændt, deres interesse for teknik, ledelse bliver tændt, og det kan vi jo ikke efterlade på de bygningsadresser, vi har i øjeblikket. De kommer selvfølgelig med, så vi får en fantastisk stemning også i det nye CIMAC. Og nu startede det egentlig sådan et baglind ved at tale om kirsebadet på toppen, fordi først skal der jo bygges et fundament, og det er jo altså Smukfonden, der er med til at stå for det. Det skal handle om lige om lidt, hvor vi også kigger lidt på tidslinjen, altså hvornår kommer vi faktisk til at se det nye CIMAC på Nordre Kaj. Men først lige god morgenmusik, nu den 11 minutter over 8. Her er Sam Smith. Hvis du har været på havnen i Svendborg og omkring Nordre Kaj, så har du måske set, at der sker noget for tiden. Blandt andet er de gamle bygninger fra NH Bugserrede ned og den sorte hal er altså også røget en tur. Og det er jo altså for at gøre plads til det nye CIMAC. Jeg har besøg her i studiet af direktøren for CIMAC og også formanden for Smukfonden. Det er dig, Frederik. Og det er jo kan man sige, der i virkeligheden er sådan fundamentet for at bygge det her nye CIMAC. Du var også med til underskriftsceremonien på CIMAC her forrige mandag. Og den underskrift, hvad betyder den? Og det betyder først og fremmest, at nu har vi en grund at bygge på. Altså alt, hvad vi har foretaget os indtil nu, har jo på en eller anden måde været en lille smule teoretisk. Men nu har vi faktisk et stykke jord i Svendborg, vi kan bygge på. Og det er vi jo rigtig glade for det betyder jo, så er man først for alvor i gang. Men så går det store arbejde med at finde ud af, hvem der skal lægge murstenene vel nu, ikke? Ja, det går vi i gang med nu. Det er vi faktisk i gang med, fordi det er jo en halvoffentlig institution, så vi har sådan et stort EU-udbud kørende. Og det satte vi i gang her den 8. juni, og det kører frem til udgangen af november, hvor vi har en entreprenør. Og hvis man skal kigge på tidslinje, hvordan ser den så ud? Jamen, tidslinjen ser nok sådan cirka sådan ud, at vi går i gang med at lave nogle byggemodende arbejder på den anden side af sommerferien, sådan så grunden er klar til entreprenøren omkring årsskiftet. Så begynder man at bygge, og så bruger man hele 21 på at bygge, og en stor del af 22 på at bygge også. Sådan så man har en færdig skole på et eller andet tidspunkt i 22. Og hvordan kommer det så til at foregå? Altså, bliver det sådan en løbende ting, eller man siger, det bliver i et ryk, og så altså, man siger, det er en hård overgang? Eller hvordan tror du, det bliver, Jesper? Jamen altså, vi skal jo fraflytte de nuværende bygninger, og det er jo selvfølgelig en plan helt for sig selv, kan man sige. Det er en omfattende planlægning, der skal laves. Det er også klart, at nogle af de ting, vi har, dem skal vi genbruge. Det er rigtig dyrt at købe nyt. Det kan vi ikke. Også ud fra et bæredygtighedsperspektiv, så skal vi selvfølgelig genbruge det, der kan genbruges.
Den teknologiske udvikling går rigtig hurtigt, så er der selvfølgelig noget teknologi, som vi ikke vil flytte med, hvor vi skal have noget nyt. Og lige lidt skal vi tale om, at det faktisk også bliver et nyt CIMAC på mange måder. Man går nemlig fra at være en uddannelsesinstitution til egentlig at være et videnscenter for det maritime Danmark. Det skal det handle om lige efter god musik fra 24K Golden. Her er City of Angels. Klokken er blevet 16 minutter over 8. Jeg har hyggeligt besøg af direktøren for CIMAC, Jesper Bernhardt, og formanden for Smukfonden, Frederik Eilers. Og en af de ting, man jo også får med i det nye CIMAC, det er jo altså, jamen kan man sige, CIMAC 2.0 i går fra at være en uddannelsesinstitution til egentlig at blive, kan man sige, et videnscenter for det maritime Danmark. Hvad er forskellen egentlig? Jamen altså, den grundlæggende forskel er, at hvis man taler sådan en traditionel skole, så kan man tale om overført viden. Og det vil sige, det er ligesom en statisk proces, hvor man skal lære noget i en pakke. Og når man har lært det, så er man færdig med det. Det er udmærket i nogle situationer, og det vil vi også stadigvæk gøre. Der vil være nogle ting, hvor man skal disciplineres til at gøre det rigtige. Det kan have noget med sikkerhed at gøre. Det kan have noget med håndtering af farlige emner, store maskiner, kemikalier eller andet. Der er der behov for, at man gør tingene på en helt bestemt fastlagt måde. Men når vi snakker om viden og udvikling af viden og brug af viden, så handler det om at være dynamisk og ikke statisk. Og derfor er tankesættet, at CIMAC's fremtid skal være meget dynamisk. Det betyder, at vi laver en vidensplatform, og den vidensplatform er CIMAC. Og det er der, bygningen skal være ramme om det. Vidensplatformen kommer vi så til at bruge til fire forskellige forretningsområder. Uddannelser, som vi kender det i øjeblikket, efter videreuddannelse i vores CIMAC Training, så er der et forskningsområde, og så bliver der et projektområde. Og det er de områder, hvor den viden, som kommer ind på platformen, både viden, vi genererer selv, men også viden, vi får udenfra, skal transformeres til operativ brug. Her til sidst, Frederik, du er jo meget ansvarlig for, altså, for Smukfonden og hele, kan man sige, fundamentet for alt det her nye. Og nu skal jeg jo lige være djævelens advokat. Det er jo svært at spå, specielt om fremtiden. Hvad kan gå galt? Altså, hvad kan gøre, at vi ikke rammer 2022? Der er jo mange ting, der kan gå galt endnu, men ikke så mange, som der har kunnet gå galt. Men vi er jo ude at hente priser hjem på byggeriet nu her. Og det er selvfølgelig helt afgørende, at vi får de rigtige priser, fordi vi har jo kun de penge, vi har. Så en god licitation er rigtig afgørende for os. Og det er sådan det sidste store nåleøje, vi skal igennem. Når vi er igennem det, så er jeg ikke så bekymret længere. Her til sidst, jeg fornemmer på begge to, I selvfølgelig glæder jeg rigtig meget til nye. Jesper, hvad tror du bliver den allerstørste omvæltning ved at flytte til de nye lokaler med CIMAC? Jamen, det gør de nye undervisningsformer og samværsformer, som vi blandt andet også i kraft af den her coronakrise bliver nødt til at forholde os til. Og det betyder, at tingene er ikke længere så stedbundne, som de har været tidligere. Og det betyder, at vi bevæger os ind i en ny æra, hvor man godt kan være fleksibel, ikke stedbunden, også ved hjælp af digital bæring af læring. Og dermed altså en konstatering af, at projektet med det nye CIMAC på Nordakaj allerede nu er godt i gang, og det følger vi naturligvis her på Diablo. Og held og lykke fremover, have sådan en rigtig dejlig sommer, når I kommer så langt. Mange tak. Mange tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.